Ja, jeg maler portrætter, og min bestræbelse er at lave meningsfulde portrætter, gerne tankevækkende portrætter. Og det tager ikke dage, det tager uger, gerne flere uger, og nogle gange måneder. Men og så jeg lærer hele tiden af de gamle mestre og prøver at studere deres teknik og læser om dem og undersøger deres billeder, og også moderne portrætter selvfølgelig, som man kan komme i nærheden af og stikke næsen helt op i og se både teknik og idé. Og som sagt tegner jeg som oplæg til malerier, eller også bare for at lave en så hæderlig tegning, som man nu kan. Jeg har vel efterhånden malet i 25-30 år. Ikke, efter jeg blev pensioneret selvfølgelig, sådan mere fuldtids. Og det vil jeg fortsætte med, så længe jeg kan.